De tre slag på klokken, det betyder, at nu skal vi til at starte den motor her, som engang var verdens største dieselmotor. For at skabe interesse for teknik og de maritime erhverv, startes motoren i MAN Diesel og Turbus Dieselhouse på Københavns Havn. Flere hundrede elever kan blandt andet høre, at der er brug for dem i fremtiden. Der er virkelig brug for dem, og generelt i Danmark er der et kæmpe problem med, at vi kommer til at mangle virkelig mange med en faglig erhvervsuddannelse. Så det er jo noget, hvis vi skal blive ved med at kunne være innovative og produktudvikle og være verdensførende på højteknologiske produkter, så er vi nødt til at have mange flere unge til at vælge den vej. Ja, det er også derfor, vi har det her oplevelseshus, som vi driver. Det er for, at også de unge mennesker, de kan få en interesse for teknik og videnskab og mekanik, og så forhåbentlig blive påvirket til at tage en uddannelse i den retning. Mange unge er i udgangspunktet indstillet på at skulle på gymnasiet. Jeg synes godt nok, det ser spændende ud, men jeg vil hellere tage den vej. Jeg synes, gymnasiet det snakker lidt mere til mig, end en erhvervsuddannelse gør. Nej, jeg har været overvejet en slags gymnasiel uddannelse, som jeg bliver nødt til at tage for at være det, jeg gerne vil være. Og der er rigtig mange, der vælger af de unge for tiden, og det har det været de senere år, studentervejen, fordi det også er den vej, man mange tror, det er den vej, man kun kan læse videre med. Og også, at det er også der, hvor man ligesom kan sige, at så har jeg 3 år, og så finder jeg ud af, hvad jeg vil. Ikke? Med en erhvervsuddannelse er der dog rigtig mange muligheder for at videreuddanne sig, eller skifte job til for eksempel sælger eller indkøber. Sådan som vi ser det, så er der rigtig mange muligheder, både internt i vores virksomhed, der er masser af muligheder for sidenhen til at tage efteruddannelse og læse videre til ingeniørfunktioner og andre ting. Der er mange åbne døre i forhold til at videreuddanne sig til maskinmester og diplomingeniør. Og på jobsene på arbejdspladsen er der også utrolig mange forskellige udviklingsmuligheder. Der er hele tiden brug for også nye kompetencer og videreuddannelser. Der har vi noget drejebænk her, noget fræser. Det ved jeg ikke, om vi skal gå ind og se på, hvad der vi har lavet. Eleverne præsenteres for både klassiske maskiner. En drejebænk, der er det emne, der roterer. Og en fræser, så er det selve værktøjet, der roterer. Og for moderne robotter. Det er også en robotarm, der så tager emnerne herfra, ikke? Ind på transportbånd, og så kører det bare hele tiden. Jeg havde ikke regnet med, at det ville være sådan her. Altså mere fordi, at det synes jeg, at det var så et sjovt arbejde der for der var derinde. Og så det var ikke sådan, det så ikke vildt svært ud. Det var mange robotter og maskiner, der gjorde det hele for dem næsten. Der er mange fordomme, og der er nemlig også de fordomme med, at det er noget med, hvor man bliver beskidt, og det er olie på fingrene. Men, og det kan det også være nogle steder, men der er også rigtig meget, hvor det foregår med programmering, at det er en del af det. At det hele foregår jo, meget af det er robotstyret, meget af det foregår i store maskiner. Virksomhedsbesøget på MAN Diesel og Turbo er et led i Danish Maritime Days, som er en aktivitet i regeringens blå vækstplan, hvor formålet blandt andet er at overbevise flere unge om, at en maritim erhvervsuddannelse kan være starten på en spændende karriere. Vi er gået med i det her arrangement, fordi vi har som virksomhed et stort behov for at rekruttere unge mennesker til ungdomsuddannelser. Det er både de tekniske uddannelser, såvel som inden for kontor og administration. Det tager jo cirka 4 år at uddanne en fra en teknisk skole. Det vil sige, vi skal temmelig meget i gang, hvis vi skal have fyldt op på arbejdspladserne. Der kommer et stort generationsskift inden for de næste år, hvor der er rigtig mange, sådan, det vi i gamle dage kaldte metalarbejdere, der går på pension. Og der skal altså fyldes op på de pladser med nogle nye unge, der er med industriteknikere, elektrikere, smede, automatikteknikere. Hvis ikke det lykkes os at få fat i de unge mennesker og få skabt det her generationsskifte, så er det jo, at produktionen går til andre virksomheder og formodentlig også til udlandet, hvor de har den fornødne arbejdskraft. Med en maritim erhvervsuddannelse kan man også se frem til god løn og mulighed for at rejse. De får rigtig, rigtig mange muligheder for at få rigtig mange forskellige oplevelser igennem deres arbejdsliv. Og hvis man ser ansat i vores virksomhed, så er vi jo en global virksomhed, så de får også rigtig mange muligheder for at komme ud og opleve verden igennem deres arbejde. Vi hører lidt, hvordan det er at være lærling. Ja. Bare lidt kort. Bare lige sådan. Og løn er generelt også rigtig, rigtig en pæn ende her i denne her branche. Der kan være overarbejde, der kan være ting, og det bliver naturligvis betalt rigtig fint. Og når man rejser, så er der også en masse fordele ved det.
De unge skal dog især overbevises om, at et job i det blå Danmark giver et interessant liv. For mig så er det ikke så vigtigt med, hvor meget penge man får og sådan nogle ting. Det er mere sådan, om man har det sjovt. Altså, selvfølgelig er det fedt at have rejseoplevelser og god løn, men hvis jeg ikke kan blive det, jeg gerne vil være, så ved jeg ikke, om det lige er det værd. Dagen har været lærerig. Det er ikke noget, som jeg kunne tænke mig at lave. Men jeg kan godt forstå, hvis der er nogen, der gerne vil lave sådan her. Det ser meget spændende faktisk. Det var meget spændende, men jeg synes, det larmede lidt for meget. Trods larmen er der måske alligevel sået et lille frø. Hvis det er, at jeg ikke kommer til at arbejde noget for IT og sådan noget, så kunne det helt klart også være noget.